Dun, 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 dun. Det majestætiske skib har sejlet over havet i flere tusind dage, og det har nu endelig kommet til dens destination. Destinationen er faktisk 2 steder: Mexico og Egypten. Nu vil skibet sejle videre. Dun, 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 dun. Skibet er kommet til Mexico. Mexico og deres flotte pyramider. Mexico. Skibet sejler over til Egypten nu. Det sejler den forkerte vej. Egypten, Egypten, Egypten. Se, der er en kamel og en stående kamel. Det er sjældne dyr i denne del af landet. De er smukke. Nej, hvad laver de? De skal parre sig. Lad dem være. Skibet sejler nu hjem igen. Det var alt for denne tur med skibet, og sikkert også den sidste gang.